Ja. Ja. Kenneth. Kasper, så er vi her igen. Så er vi her igen. Mange har spurgt, om der ikke for hulen kommer et vinterprojekt for Speedline i år. Og vi har snakket rigtig mange gange om, hvad vi lige skulle finde på. Vi laver simpelthen et vinterprojekt. Ja, det gør vi. Vi gør det på en anden måde i år. Mm. Så i år, i stedet for at vi beholder den her Speedline, så laver vi simpelthen en scooter, vi forærer væk. Du vil ikke sige giveaway? Jeg er så dårlig til at sige giveaway. Det lyder fint. Så laver vi simpelthen en giveaway i år. Mm. Selvfølgelig så bygger vi den om. Det er klart. Vi laver den om og maler og laver alle mulige fede ting med den. Mm. Men vi gør sådan, at den kan køre på vejen. Så vi trækker simpelthen lod til sidst. Den, der er heldig at vinde, får simpelthen En sprit, hammerens nye knaller. Det her det er jo en af de sidste hotter, vi har stående. Det her det er vores sidste Hot 50 to-takter kampagnemodel, som vi valgte at gemme, fordi vi tænkte, at det kunne være sjovt lige at have en. Og nu får jeg den med. Ja. Til den heldige. Det er godt gjort. Ken, hvordan, hvis I nu vil lege, at jeg gerne vil vinde den her maskine, hvad gør jeg så? Hvis du gerne vil vinde den her maskine, Kasper, så vil jeg sige, det tror jeg aldrig, du får lov til. Men Det kan godt være, der bliver omtrækning så. ja, det kan godt være lige, hvis det er dig, så tror jeg ikke. Men nede i beskrivelsen, der ligger der et link. Klikker I bare på, og så udfylder I bare de ting, der står der. Så er I med i konkurrencen om at vinde. Fedt. Ja. Det er jo dejligt. Men ideen er jo, at vi skal lave lidt om. De skal jo ikke bare vinde den her, som den er nu. Ej, det er for kedeligt. Jeg tænker, at vi skal starte med at skille den ad. Og så finde ud af, hvad for nogle ting, vi skal have malet. Så vi kan få det afleveret. Jamen, Så er det ikke bare det, vi går i gang med, så filmer du lidt, så skiller jeg lidt ad, og så snakker vi lidt om, hvad vi gør ved de forskellige ting. Det synes jeg, det er fornuftigt. Lad os se, du skiller den af. Og den er helt ny. Den har kun kørt det, den er blevet trukket rundt med. Hvad gør du så? Tager du så billeder af de ting, du skiller ad, eller tror du har den efterhånden? Og det her, det kan jeg godt samle. Det kan jeg samle uden. Man kan selvfølgelig godt opfordre til, ligesom vi viste i det første vinterprojekt, at man lige får taget nogle billeder efterhånden, så man skiller det ad. Nu har vi efterhånden haft nogle PK'er-skilt ad hernede, så jeg skal nok få sat de skruer rigtigt igen. Prøv at stoppe. Men vi skal lave mere ved den, end bare at male den og skifte skjold. Skal vi ikke måske lave anlæg? Hvad synes du? Det gør fedt. Bare lave, så det kan pilles ud? Ja. Det skal stadig være sådan, det skal stadig sådan fungere lidt til hverdag. Til hverdag. Altså, vi maler ikke stillet, Kasper. Stillet lader vi være den farve, der gør vi. Ja, nej. Nu galskaben må have en grænse. Jeg synes også, det er lidt overkill. Især på en hverdagsmaskine, ikke? Vi lader stillet være sort. Man kunne godt have malet det. Kunne man godt. Ja. Nu skal vi ikke bruge de her hvide skjolde til den her mere, så nu kan vi lige så godt skille det ad, tænker jeg, så det hele det er klar. Ja. Jeg tænker stadigvæk at køre noget tofarver eller en slags, gør vi ikke det? Og det tænker jeg, men jeg tænker lidt det med farverne, det er dig, der styrer det.
Jeg tænker, vi lige laver lidt udkast, så kan vi hjælpe sådan med at... Men altså, folk må meget gerne skrive indspark til, hvad de synes kunne se fedt ud i kommentarfeltet, så skal jeg gerne lige have det med i tankerne. Ja, og som du sagde før, hvis der er et eller andet, de synes, der kunne være fedt, så må vi se Ja. Om det er noget, vi kan gøre. Kendte de her bøjler til speedometerkabel og alt det der. Skal vi ikke pille dem af også, og så male dem? Det kan vi godt, hvis du synes. Du kommer aldrig med nogen ud der. Nej, okay. Det er også ligesom om du bare tager tingene om, indtil så vender du om, så det bliver din idé det hele. Så langt, så godt. Lad mig stands der. Jamen, der er måske ikke rigtig mere lige nu. Jo, vi skal bagskærme alt det der. Og blinkstærskjold, fælder. Ja. Men jeg tænker lige, vi piller blinklys og alt det der bagskærmsværk af. Jeg tænker, vi finder på noget andet. Ja. Gør vi? Jo. Glasset tilbage på, det har vi tonen fra. Jo. Det skal vi også give. Kan det ikke være tonen? Jo. Hvad for en støddømmer kunne du godt tænke dig at få? Hvad synes du? Jeg finder en eller anden gejling. Igen har folk gode indspark til, hvad der skal på. Så fyrer den af. Ja, det synes jeg. Jeg er jo en eller anden gejl. Jeg har godt mange, der maler støttefor. Nej. Først når den er rusten. Først når det er noget punkt, hvor det ikke kan blive pænt. Ja. Men hvad er det her for en? Det er bare en helt almindelig kampagne, ikke? Det her det er en kampagne, så den kører med et stempel bremsekamera foran. Hvad skal der ske med forgaffelbenene? Jeg synes, vi maler dem. Ja, det var fedt. Skal vi ikke det? Piller dem af og få dem af. Og kaliber, det ved jeg ikke, om vi finder en i en anden farve, eller om vi får den malet. Jeg tror, vi finder en i en anden farve. Bruger noget af det, vi har. Det må vi lige se. Hvad med de blæseskjolden herovre, eller blæseskjold ved tænding? Cylinder, det kan jo være lige meget. Jo, det tænker jeg, vi får malet. Men vi skal lige have det skåren de der af, som man skal have, inden man kan lave kuglespoiler, for vi skal lave kuglespoiler på. Ja, lad os gøre det. Hvad ryger du med? Fordi dem skal man jo... Jeg mener altså bare lige, man kan vippe dem op, sådan hvis man lige alt... Lidt frisk. Lidt frisk, ja. Det er fordi, de her gummi nu, de sidder jo ligesom den her. Ja. Dem kan man lige vippe op med en skruetrækker, og så trække op. Og så tænker jeg egentlig, at vi får maleren til at dække dem af hernede i bunden. Eller dække dem af på toppen. Ja. Og så får vi malet alt det her, fordi ellers skal vi til at... Vi skal godt nok have toppen af benen, men den kan vi skrue på igen. Så er vi fri for at skal til at skille hele benen ad. Og ja, olie og... Ja. Dit. Den er jo helt ny. Det var andet, hvis det nu har været den gamle en, vi renoveret, så havde vi nok gjort det. Ja. Men i og med, at den er helt ny, så... Det lyder som en fornuftig idé. Ja, skal jo lige holde det. Der er i hvert fald ingen grund til... Ja, senderen, den skilte vi godt nok, at jeg havde sat nyt i. Kan du huske det? Ja, Det gjorde vi. Der satte vi nye. Der var der en gear. Den satte vi nye, det er rigtigt. Ja, men vi satte ikke den nye simmering og sådan noget. Jo, vi filmede bare ikke.
Okay. Ej, vi viste det meget. Altså, der var druknet i indhold, hvis det var. Vi skulle have vist alt. Det var noget projekt. Fartstyr, det blev vi enige om, vi ikke lavede. Der kommer en guide til det på et andet tidspunkt. Det vil vi hellere have på den røde. Ja, det laver vi på den røde. Ja. Det vil vi godt have til at stå her. Vi venter på Kasper, som vi plejer. Ja, men det... Kæft, du skal bare... Hvad siger du med de fokker? Der sidder en fjeder herinde i, som den her bold, den trykker ned. Så når den nu går ud af sit gevind, så er der sådan lige lidt tryk på, eller kan være det, fra fjederens side af. Sådan. Nu skal man så ikke tage benet og vende om, hvis man mindre man vil skifte olie og alting i den. Så kan man lige have den til at gribe i gevinden igen. Kom vi lige i tanke om sådan noget som bremseslange, det skal vi da have med. Men det venter vi lige med, til vi har styr på farvetema og sådan noget. Gør vi ikke det? Ja, det gør vi. Jo, selvfølgelig skal vi da have en anden bremseslange på. Skal man jo lige tænke sig lidt om, når man leger med bremsevæsker, fordi hvis det får lov at blive for eksempel på lakeret dele, så opløser det malingen jo med tiden. Navnlig hjemme lakerede dele. Det skal man lige have lidt respekt for. Så skal man huske kobberskiver, dem genbruger man normalt heller ikke. Fordi det er simpelthen for bøvlet. Nemlig, Kasper. Den her, den skal vi have en kuglespoiler på, ikke? Jo. Så skal vi have dem her skåret af. Det har vi egentlig en guide til at lægge på, har vi ikke det? Jo, der var en rigtig dygtig medarbejder, der engang lavede en guide. Ja, jeg kan huske, der var en. Blandt andet et uhyre fint trick med noget strips og noget, som du faktisk var en lille smule imponeret af. Det er sådan noget, jeg husker at kende. Ja. Når det ikke sker så tit, så husker man det. Men den skal vi have skåret af, ja. Og så tænker jeg, at vi skal have en malet også, skal vi ikke det? Nu plejer du jo egentlig aldrig at få lov til at lave noget som helst, når vi laver vinterprojekt. Det kunne jo være, at du skulle gøre det her. Mig rigtig pæn. Du skulle gøre det her klar til maler, ikke? Så vi fik det skåret af, inden den kom til maler. Og lige sådan, det var lidt lækkert. At du skulle prøve bare for en gang skyld. Du ved, lækkert, det er mit mellemnavn. Okay. Stilhed siger mere end 1000 år. Ja. Tak så. Jeg har lov at skære de der 3 dubber af. Det er en stor opgave. Det er vigtigt. Alt er vigtigt, Kasper. Alt er. Fedt. Hvad skal vi så? Så skal vi have juleren af. Ja. Jeg synes bare, at dine hænder de hænger lidt langt ned ad siden. Ja, men jeg tænkte, den bliver lige lidt øvende, det er sådan, vi skal også støtte foden af. Ja. Der var ikke noget at hænge nap i. Vi piller blinklysene af først, Kasper. Ja, det så slutter vi med bare ud. Okay. Og vi er i gang med der. Og støtte foden. Sag var, når det er helt nyt. Nej, det er da dejligt.
Skjolden. Okay. Hvad med udstødning? Men den skal jo på igen, den der. Den skal være lovlig. Kenneth, så kom vi i gang med 2021 vinterprojektet. Ja, det blev 2021, inden vi kom i gang. Ja. Og et giveaway-projekt i år. Ja, det er lidt specielt. Det er første gang, vi gør det. Folk skal huske at gå ind og melde sig til, hvis de skal have chancen for at vinde. Det er stadig nede i beskrivelsen. Yes. Den blev ikke skilt fuldstændig af den her, fordi det er som sagt en helt ny maskine, som skal bruges på vejen. Men vi skal have malet nogle af de ting, vi har pillet af. Og det ligger her ved siden af. Det kan Kasper lige filme det der bagefter. Vi har ikke helt bestemt os for farven. Det skal vi lige diskutere færdigt, inden vi skal til maler med selvfølgelig. Så tænker jeg egentlig, det er det. Så skal vi have fundet lidt ud af, hvad vi ellers skal sætte på og ting. Og det kan være, der kommer noget, I kan stemme om. Det tror jeg, der gør. Har I et godt forslag til nogle fede farvekombinationer, så skyd løs i kommentarfeltet, så kigger vi gerne på det. Okay? Det tænker jeg. Fedt. Jamen, vi ses. Ses, Kenneth. Bare lige sådan, Kasper, det jeg sagde før med det skjold. Ja. Og bare video. Det skal du jo selvfølgelig ikke lave. Du skal ikke røre med nogen. Det er jo kun på film. Det er bare så folk, de tror. Kæft, du pis på her. Så er der bare pis på mig på kamera. Nej. Sådan er det. Hvad er det næste, du sender mig bæren efter moderkage, eller hvad? Du er så vild med at køre bil, ja. Det skulle være taxichauffør i stedet for.